fanden laver du? Du har lagt der i 2 timer. Ja, det er... Nej, lad være, du kan se mine patter. Ja. Okay, jeg kommer, mor. Og sådan her er det hver morgen. Ej, slog vi en brud der. Ej, skat. Kom så, din lille pjuskebusk. Hænger du der med at hænge tøj op? Du, skat, du hænger dem op. Du tager enden. Du tager den ene ende. Den ene ende. Den ene ende. Du tager den ene ende. Åh, oh, Jesus. Oh my god, det har jeg på video. Yes, den skal vi ind og se nu. Ej, nå der. Åh, oh, lad være for helvede, du syg hoved. Ej, hvad for hoved? Ej, jeg græder næsten. Ej, I'm okay, Mus. Oh. Ej, stop. Den er bange for en bil. Hold nu kæft, jeg har bare et forbi forbi. Skal det komme? Lad være! Hvad nu, skat? Vent! Hallo! Vent! Nu skal vi hen til gyngen. Gyngen? Stop! Det går ind i klunkeværket. Nej, jeg falder! Knækker den ikke vel? Okay. Jeg er dovendyr. Ja, det er du hele tiden. Fuck dig. Jeg kan ikke engang få min fede røv med. Jeg kan ikke det her. Ja, det kan jeg simpelthen. Prøv at se den røv. Oh yeah! Okay! Baby, what the fuck? Jeg tror altså ikke, du siger, det er ikke meningen, det der. Hvad fanden skal man så gøre? I'm fabulous! Oh, ja, nu kommer man ned til alle de der kerner der. Skal jeg have mere, Christian?